alle sammen. Hvorfor er det, at når jeg laver sådan her shorts video, så får det ingen visninger og likes og sådan, hvor jeg ikke får subscribers. Men når jeg laver en pick og gift eller et eller andet, så får det sygt mange visninger og alt det der. Jeg synes bare, det er lidt mærkeligt. Bare fordi jeg sidder og snakker her. Jeg ved godt, at du gider ikke at like den her shorts video, eller hvad fylden det blev til. Men jeg tror, det var pause. Nej, ikke meget. Hvis du undrer over, hvorfor det står glemt op i mit hoved, og måske I kan høre noget i baggrunden, så er det fordi, at min brændeovn er tændt. Og der er ret meget i. Og så det var bare det. Men jeg forstår det altså ikke, så hvis du gerne vil gøre mig glad, så skal I like den video. Hej hej. Tak, Casey.